Ja, jeg vil snakke lidt først om, hvem jeg er, hvorfor jeg sidder her, og hvordan jeg bruger løsningsfokuseret coaching, her hvor jeg nu er fra mit billede. Og jeg kan kun tale for mig selv, jeg kan ikke udtale mig på Lego-gruppens vegne, så det her det er bare mine egne observationer. Først lige sådan lidt, hvem jeg er. Der er nok en del, jeg ikke har snakket med endnu i hvert fald. Jeg hedder Carsten Grønbjerg Lytzen. Jeg er agil coach, spørgsmålstegn ved Lego-gruppen. Det her spørgsmålstegn, det kan vi vende tilbage til senere. Jeg har en kone og to børn. Begge børn er lige sådan den klassiske Lego-alder, men jeg har måske bare givet dem for meget Lego, så de synes ikke, det er noget specielt mere. Jeg blev ICF-certificeret coach for lidt over et år siden. Noget jeg egentlig har arbejdet hen imod et langt stykke tid, men det vender vi også tilbage til, hvorfor er det, at det er noget, jeg kalder ud. Som udgangspunkt arbejder jeg kun på det, der giver mig energi. Jeg er ret privilegeret i det team, jeg er en del af, så vi har hele Lego-gruppen som kunde, eller hvad vi nu skal sige, og vi arbejder kun på de ting, vi selv finder gejst og finder energi i. Og det giver sgu egentlig nogle ret fede ting. Så har jeg et lille sidegeschæft, hvor jeg om efteråret underviser på Syddansk Universitet, hvor jeg underviser dataloger i software engineering. Det er både software arkitektur og test, men også processer, organisationsdesign, lidt etik, lidt UI. Og der bruger jeg også noget af den her løsningsfokuserede måde at tænke på. Og det er egentlig fordi, at min baggrund er som datalog. Så jeg har skrevet kandidat med, hvor jeg skrev speciale om kemoinformatik, som er at modellere kemi på en computer. Og nu sidder jeg så som agil coach og bruger tid på at facilitere og coache personer og teams og sådan noget. Så det er lidt et spring, der er sket, men dog noget, jeg er ret godt tilfreds med. Og så en gang om ugen lægger jeg en eller anden lille video op på YouTube eller LinkedIn, hvor jeg deler et eller andet. Det kan være coaching, det kan være facilitering, det kan være omkring grafisk facilitering, altså med at tegne. Et eller andet, der sådan, giver mig inspiration. Men for at vende lidt tilbage til, hvordan er det så, at jeg bruger coaching, og hvorfor er det, jeg ser sådan løsningsfokuseret coaching? Det vil jeg lige hurtigt introducere en model, som vi kunne bruge dage på at dykke ned i, der hedder Kenevan. Det skal jeg nok lade være med lige nu. Jeg tænker, der er noget andet, der måske er mere interessant lige at høre om. Men det er godt bare lige til en start vil sige, det Kenevan her, det er sådan noget omkring kompleksitetstænkning og kompleksitetsteori. Og det vi lige skal kigge lidt på, det her over, at det på dansk hedder kompliceret, det er tit, hvor vi har eksperter, der går ind og snakker, altså sådan eksperter, der løser problemer. Ikke samlebåndsarbejde, men hvis vi har et problem, så kan vi få en ekspert til at løse det. Lego-gruppen som helhed, som jeg ser det, er verdensmester i at løse komplicerede problemer, det med at producere Lego-klodser, få dem sendt ud, få dem distribueret, det er Lego-gruppen sindssygt god til. IT, det arbejde med mennesker, ligger herovre i det komplekse, komplekse område i stedet for. Og der er det ikke, der kan vi ikke bare kalde på en ekspert, der er vi nødt til at prøve os frem, det er også derfor, vi snakker om emergent practices, hvor vi i kompliceret snakker om good practices. Så når vi er herovre, bliver vi nødt til at finde nogle ret gode værktøjer, som vi også kan skalere ud til mange, med hvordan er det, vi håndterer de her komplekse problemer. Og problemet er næsten per definition komplekst, lige så snart der er mennesker involveret, og der er en eller anden form for usikkerhed. Der er mange rigtige måder at løse det på, men der er ikke en bedste måde at løse det på. Og når vi også har innovation, man bliver også nødt til en gang imellem at lave nye produkter og finde helt nye græsgange, så er vi nede i det her det kaotiske område. Og det er så noget andet, vi så kigger på der. Det, jeg har fundet ud af rigtig meget, det er, at jeg arbejder rigtig meget over i den her side, i de uordnede, unordered systems. Og der er løsningsfokuseret coaching bare en sindssygt god god værktøjskasse at have med. Og det er egentlig lige meget, om man sidder som coach eller som udvikler, det var der, jeg startede med at kende til det, eller som en projektleder, produktmanager, hvad man nu end kalder den slags person. Bare er den løsningsfokuserede måde at tænke på virkelig, virkelig, virkelig snedig.
Men hvad er det så en datalog som mig har gjort for at ende herover? Der skal vi lige sådan lidt ned af memory lane for at få sådan lidt baggrund med, hvad der giver mening. Da jeg var færdig på gymnasiet, var jeg egentlig ret meget i tvivl, om jeg skulle læse historie eller noget med IT. Der var allerede et lille spændvidde der. Så var jeg ret heldig at få, det var tilbage i 07, der var jeg ret heldig så at få et arbejde som juniorudvikler, hvor jeg kunne prøve det af med at være udvikler. Jeg fandt ud af, at det er faktisk ret fedt, men jeg fandt også ret hurtigt ud af, at jeg kunne egentlig godt lide at mentor folk. Jeg kunne godt lide at hjælpe folk videre. Og sideløbende med det begyndte jeg også at undervise i dans, så jeg også en certificeret dansinstruktør og alle sære ting og sager. Så begynder jeg 09 på universitetet, og da jeg så er færdig på universitetet, eller mens jeg går på universitetet, der bliver jeg også en, hvad hedder det, instruktør, så jeg begynder også at undervise igen. Det her drive med at hjælpe folk med at blive bedre, det er faktisk noget, der sådan er ret vigtigt for mig, fandt jeg sådan ud af igennem trial and error. I maj 15, der joiner jeg Lego-gruppen. Og det gør jeg egentlig i noget, der hedder BIS, som står for noget så fancy som Business Innovation Solution, hvor vores idé, eller vores sådan, begrundelse for, hvorfor vi var der, det var, at vi skulle skubbe Lego-gruppen. Hvordan er det, vi arbejder, både proces teknisk, og finde og prøve sådan at skubbe lidt på det. Og jeg var som udvikler, kan jeg godt sige, verdensmester i at overengineer ting. Det vil sige, at jeg brugte alt for meget tid på at gøre det sådan kosmiserbart og kunne alle mulige ting, som vi måske engang, hvis sol og måne står rigtigt, kunne få brug for. Altså, jeg havde det mega sjovt, men det gjorde også tit, det jeg lavede, var måske unødigt komplekst. Hvad værre eller bedre er så, at jeg i marts 18, jo. I marts 18 er jeg simpelthen så heldig, at jeg tager over til en konference i London, der hedder Adyenext. Og over på den her, eller til den her konference, der møder jeg blandt andet Dave Snowden, der introducerer mig for Ken Nevin, som vi lige hurtigt var inde før. Men jeg møder også en gut, der hedder Roy Marriott. Og han holder et oplæg om noget, han kalder OSCAR, som jeg så senere finder ud af. Det er også det, vi kender som løsningsfokuseret eller solution-focused coaching. Nærmere specifikt det skaleringsspørgsmål. Så det vækker et eller andet i mig, fordi jeg har måske selv gået og tænkt lidt over det her med, jeg er måske ret god til at overengineer ting og sådan. Og så det her med lige pludselig at kigge på, ikke bare som jeg er god til at hoppe direkte i løsningsmål, men egentlig kigge på, hvad er det for nogle forandringer, jeg godt kunne tænke mig at se. Og når jeg ved, hvad det er for nogle forandringer, jeg godt kunne tænke mig at se, så hvad er det så for en konkret task, en konkret opgave, jeg skal lave for at flytte præcis der? Hvad er det for en konkret opgave, jeg skal flytte for at gøre det, jeg egentlig godt kunne tænke mig at opnå, og ikke alt muligt andet? Så det vækker sådan ret meget genklang. Det resonerer ekstremt godt med mig, så efter den talk, han har lavet, der går jeg op og snakker med Roy, som så fortæller mig, at han kender forresten en dansk coach, som arbejder med det her. Og det er så Jesper, som I jo af gode grunde også kender. Og så får jeg så et kontakt til Jesper, og vi begynder så stille og roligt at dele lidt viden, både hvad foregår der inde i den agile verden, og hvad sker der inden for coachingverdenen. Og det får så egentlig ret meget, det vender ret meget op og ned på ting for mig, med hvordan tilgår jeg. Og jeg er ikke, på det tidspunkt er jeg ikke så meget udvikler mere, jeg er mere sådan det, vi i IT kalder en scrum master, så det er sådan noget med proces og sikre, at teamet kører godt. Og så lige pludselig begynder jeg bare at få en helt anden palet og en helt anden værktøjskasse til rådighed. Så går det hverken værre eller bedre end, at i april, juni stykker, jeg kan helt huske, hvornår, i tilbage 18, der kommer der et internt kursus ved Lego, som er nogen fra Agile 42, et andet konsulenthus, der holder, der hedder Coach the Coach, som så smækker endnu flere sådan værktøjer og måder at tænke sådan coaching på, og lige pludselig begynder
flere folk også at forstå, hvad er coaching egentlig, for vi har brugt ordet coaching, men hvad jeg nu i hvert fald vil sige, det har overhovedet ikke været coaching. Det har været noget helt andet. Det har været noget mentoring eller noget sparring, men det har ikke været coaching. Så, men interessen fra mig var vagt dermed at sige, for eksempel skaleringsspørgsmålet. Hvis det er en 5, hvorfor er det så, at det er en 5 og ikke en 4? Hvad er det, der virker? Den måde at tænke på har virkelig, virkelig sat gang i mig, så jeg begynder egentlig at så prøve stille og roligt at udbrede det, og få lov til så i med lidt sværslag i november 19, får jeg lov til at komme på Jesper og Daniel Meyers Coaching Pure Online kursus, og få virkelig fyldt rygsækken op, og det er måske nok en af de bedste sådan uddannelses efteruddannelses ting, jeg har været på, for det var simpelthen, altså det, der var så meget mega god viden der, og jeg bliver stadig ved med at sådan internt at skubbe på den her måde at tænke på. Vi snakker rigtig meget om KPI og målsætning og sådan noget, og de er tit sat ret ufleksible eller på en specifik løsning i mente, hvor jeg begynder sådan at prøve at prædike for dem, prøve at høre, hvad er det for nogle ændringer, jeg gerne vil se, og hvordan er det, hvordan vil vi som ansatte se det, hvordan vil vores brugere se det, hvordan vil I se det, hvad er det for nogle ændringer konkret, I vil bemærke, i stedet for bare altså de der helt klassiske mål. Så stille og roligt begynder jeg at prøve at skubbe til det, sådan på teamniveau, som er der, jeg huserer allermest. Og jeg arbejder med det her sådan med forskellige folk, og får også nogen med ombord, så der stille og roligt begynder at komme en lille gruppe af løsningsfokuserede coaches. Men tit så laver vi ting i, altså ikke så meget en til en, men rigtig meget teams, og der stifter vi så også bekendtskab med noget, der hedder Liberating Structures, som er en faciliteringsværktøjskasse, som går virkelig, virkelig godt hånd i hånd med den her løsningsfokuserede måde at tænke på, og det gør det egentlig muligt for os at lave ret effektive workshops med ret lav effort egentlig, hvor vi virkelig kan skubbe, lige meget om det er et lederteam, der skal have sat teammål, eller om det er et udviklingsteam, vi skal til at fungere, fordi jeg først lige mødt hinanden. Men den løsningsfokuserede tilgang, blandet med noget, der hedder de her liberating structures, er bare en sindssygt stærk kombination. Og med det her begynder vi så at få flere og flere folk, som interesserer sig for, hvad er coaching egentlig? I hvert fald, hvis vi kigger med ICF-briller på. I november 21, bare lige for at færdiggøre sådan lidt min... Eller ikke, det passer ikke, det ikke at færdiggøre. Hvor jeg er lige nu, der er det så, at jeg langt om længe får styr på min ACC. Det er sådan der omkring i hvert fald, fra ICF. Og vi har nu en gruppe, hvor jeg tror, Jesper må rette mig, hvis jeg tager fejl. Jeg tror, vi er sådan en 4-5, der har været på et eller andet løsningsfokuseret igennem Jesper, så vi begynder at have det samme sprog, og stille og roligt også at snakke om det, og udvide det internt. Vi har vores agile netværk, hvor vi har faktisk rigtig mange, der har en eller anden coaching-baggrund, også en del inden for ICF. Ikke alt er løsningsfokuseret, der er også andre skoler, og det er ret interessant. Blandt andet Alexandra Grubing med, jeg tror hans hjemmeside hedder The Coaching Playground. Han har nogle ret fine artikler, han har skrevet om det. Så for mig, når vi så snakker sådan coaching, og hvad er det så, jeg bruger, og hvad er det, jeg ser, så tilbage til det her coach to coach, den introducerede sådan en ret fin sådan mental model for, hvornår er det, vi gør hvad, og det med jer, der har været ved Jesper, ved, at man er som default altid i coachdans, medmindre man aktivt tager et valg. Og det er også lidt det, vi ser på den her. Men fordi jeg er intern, og tit, hvis folk rækker ud til mig, så er det ikke altid egentlig coaching, de er efter. Så er det måske mere noget mentoring og sparring. Så er det ret rart for mig at have den her model og nogle værktøjer til, hvordan er det, jeg, og hvornår er det, jeg tager min coaching her i dag, og måske så går over og
og underviser, prøver at give dem noget ny viden omkring for eksempel løsningsfokuseret coaching, eller en eller anden specifik teknik til at styre opgaver, eller hvad det nu er, eller er vi mere over i noget advising eller mentoring. Men jeg prøver altid at være meget synlig omkring det, og jeg også uden at tænke over det, stiller også løsningsfokuserede spørgsmål, når jeg også bare snakker med folk lidt tilbage til den her rollemodel. Det er ikke så meget noget, jeg aktivt tænker, at nu skal vi også lige sørge for at sige, hvem vil så bemærke, at vi har lanceret det her produkt. Det kommer bare naturligt, og det begynder også at smitte af naturligt, at når folk snakker om mål i de teams, jeg hjælper, så begynder man at snakke om, okay, hvad er det for nogle synlige forandringer, vi ser? Jamen, vi ser, at brugere går ind den her vej, eller vi ser, at når børn leger med produktet, så sker det sådan her. Og det er sgu egentlig ret fedt, at det går den vej. Lige for at dykke lidt tilbage til, jeg sagde tidligere det der med, hvad er coaching egentlig? For det har været et af de ord, som har mange forskellige betydninger, kan vi godt sige. Og der er noget, der hedder situational leadership, for eksempel. De har en definition af coaching, så er der ICF, der har en anden, så er der Wikipedia, der har en tredje, så er der folk selv, der har en fjerde. Jeg er begyndt sådan at ret slavisk gennemgå ICF's definition af coaching, sådan så folk er nogenlunde enige i, hvad er det så egentlig, hvad er det egentlig, når jeg siger coaching, hvad er det så, jeg mener? Og det her, det er så min klassiske annoterede udgave af den, med at sige, jamen, fordi Lego er verdensmester i at løse komplicerede problemer, så forventer vi også, at vi kan snakke om good practice. Men det kan vi ikke. Det kan vi ikke, når vi arbejder med mennesker. Det er også derfor, at vi har ikke nogen silver bullet. Vi har ikke, hvis vi bare giver folk de her tre coaching-værktøjer, så virker det. Eller hvis vi bare giver dem de her tre et eller andet, så virker det. Det findes simpelthen ikke. Og jeg behøves heller ikke. Jeg skal heller ikke bruge tid på at sætte mig selv op på en pedestal som eksperten, fordi det er jeg ikke. Det er bare klienten. Og det er rigtig meget det, som jeg samlede op, da jeg var på Fremtiden Live for et par år siden. Det var det her Leave Your Ego at the Door, som jeg synes var en mega god måde at formulere det på. Så lige så snart vi går ind i en eller anden facilitering eller coaching-kontekst, så er jeg absolut ikke den vigtige. Så er det, hvordan er det, vi får folk videre. Det samme også med den her ekspert her. Så helt, hvis vi går sådan tilbage til bare helt, sådan, helt basic, og nu er jeg også ved at løbe tør for strøm, så 2 sekunder, jeg skal lige skifte skærmdelen. Hvis vi går helt tilbage til sådan basic, nej, jeg skal trykke share igen, sådan der. Hvis vi går helt tilbage til de sådan basic ord, jamen så det her med, eller sådan værktøj, det her med at skifte perspektiv er bare sindssygt, sindssygt smuk, simpel måde at gøre det på, og det har vi ikke, det vi begyndt at bruge mere, man har gjort det sådan implicit, men nu gør vi det meget aktivt, og vi tager også de lidt, dem man tit så tænker man brugeren, men nu tænker vi også ret meget andre folk i teamet, andre folk i, hvad hedder det, vores nærorganisation, og ikke kun slutbrugeren, og hvordan er det så, vi ser de her ændringer. Og det er sgu egentlig, sorry, mit sprog, det er egentlig en ret fed måde at gøre det på. Så som jeg også lige nævnte kort, liberating structures, lige så snart vi går over i team coaching, så er det altid det her med at have en god værktøjskasse i, hvordan får vi alle i gang. Vi har nogen, mig selv måske inklusive, som er ret glade for at snakke, og så har vi også nogen, som ikke er så glade for at snakke i sådan, når der er folk, man ikke kender. Der er liberating structures en ret god måde at få folk til at komme frem med, hvad er det, de har på hjerte. Så der er sådan en helt basal struktur, der hedder 1, 2, 4, alle, 1, 2 for all, hvor du først individuelt og i stilhed giver dem et eller andet, der spørger, eller et eller andet, du giver dem en prompt, noget tænkt over, og der er stillet et løsningsfokuseret spørgsmål her. For eksempel, hvis vi er i gang med at sætte et teammål, hvordan vil du se, at vi som team er blevet et high performance team, eller hvad det nu end er, vi er ude efter. Først individuelt 1 minut, så 2 minutter i par, så får vi opbygget den her sikkerhed, og folk kan bounce idéer af, så 4-5 minutter i en gruppe, og så til sidst, så tager vi debrief,
på hele i plenum, hvis det nu for eksempel er noget af flere teams eller flere grupper. Og på den måde så bare sådan en helt simpel liberating structure blandet med et løsningsfokuseret spørgsmål, det er forbløffende effektivt. Så hvis jeg sådan skal samle lidt op på noget af det, så vil jeg sige, at de tre ting, jeg bruger mest, det er, jeg har et eller andet kompliceret problem, så bruger jeg en vis mængde solution-focused coaching, og så bruger jeg lidt liberating structures magi, og så plejer det faktisk at springe i luften, men ikke på en negativ måde, men faktisk på en ret effektiv måde, hvor vi lige pludselig kan få låst op for både de stille personer i lokalet, men også de mere udadvendte personer. Vi kan få låst op for ret konkrete løsninger. Vi kan også få det på et mere strategisk niveau, alt efter hvordan vi italesætter spørgsmålene. Nogle gange, når vi snakker løsningsfokuseret, så kan det godt blive sådan lidt hypotetisk, hvad nu hvis, men jo mere erfaring jeg har fået, jo mere kan jeg også få bragt de mere sådan konkret tænkende personer i spil, og det er sgu ret effektivt. Så hvad jeg kender til, og jeg har helt sikkert ikke det fulde billede, så ved jeg, at vi er i hvert fald mindst 10 ICF-trænede coaches, så vi deler nok ret meget den samme definition af coaching. Og det er på forskellige niveauer, både Scrum Master, agile coaches, der er også nogle ledere, også på forskellige niveauer, både højt op og længere ned i organisationen. Og jeg ved i hvert fald, at vi er 5, der har en eller anden form for løsningsfokuseret tilgang til det, og vi mødes en gang om måneden cirka, og deler tips og tricks, og hvordan er det så, vi kan komme videre med det, hvordan er det, vi kan hjælpe både os selv og organisationen med at forstå den her måde at tænke på. Og som jeg sagde, vi bruger også SF, løsningsfokuseret coaching, tankegang, rigtig meget uden for bare en en-til-en coaching session. Hvis vi står i en snak omkring OKR, som er Objective Key Results, eller et retrospektiv, hvor vi kigger på, hvordan er det gået, eller bare målsætninger, eller sådan noget, der stiller vi også løsningsfokuserede spørgsmål, selvom at vi ikke er i sådan den klassiske coaching setting, og det er faktisk det er ret godt. Og så bare lige, inden jeg løber helt tør for tid, så nogle hints og tips, jeg vil anbefale jer. Bare start i det små. For eksempel, når vi faciliterer, så brug sådan nogle simple tiebreakers. Så når vi har folk i par, så bare altså den, som har mest farverigt tøj på, starter, eller den, som har kørt længst for at være med, starter. Sådan de der helt små ting kan igen også få låst op for folk. Og så energizers. Jeg er en kæmpe fan af energizers. Dad jokes, GameStorm, Six Bricks, Nos, og der er ikke nogen silverbullet, ikke nødvendigvis er løsningsfokuseret, men bare nogle af de ting, som jeg også bruger, når jeg faciliterer igen til at få folk, bragt folk på banen, så de forhåbentligvis kan komme ud med det, som de gerne vil, lige meget hvad det så end er, forhåbentligvis noget, der flugter. Det var vist cirka, hvad jeg havde, så jeg tænker lidt, hvis der er nogle spørgsmål, så kan vi nå et par stykker af dem. Jesper. Ja, er der nogle spørgsmål? Ja. Ja, det skulle lige være et konkret eksempel på det der sidste planche, du havde. Der var en hel masse ord, som jeg kender godt, der jokes, som der. Resten var helt, og det er du forklaret. Yes. Når vi arbejder med teams, så snakker vi ret meget om psykologisk sikkerhed, og der er energizers for eksempel en mega god måde at opbygge den her psykologiske tryghed, hvis det er et team, vi forventer skal leve i længere tid. En quiz, lav en quiz, jeg har altid en quiz liggende om mig selv, hvor jeg bevidst har spørgsmål om ting, der ikke er noget, vi bringer på banen normalt. Så et af mine spørgsmål er for eksempel, har jeg været med i en BBC-dokumentar omkring det britiske fængselsvæsen, det danske fængselsvæsen? Og ja, det har jeg, fordi jeg har boet ved siden af et statsfængsel, og vi blev interviewet. Men det er ikke noget, altså hvad er den naturlige indgang til det, men det giver bare en eller anden, det giver noget at tale om. Matt Love er en liberating structure, som egentlig hedder Matt T, men med nogle specifikke spørgsmål. I Matt T snakker folk, der står man i to cirkler, en yder- og en indercirkel, og så snakker man med en, og så når der ringer en klokke, så roterer den yderste cirkel to pladser,
så har du lige at snakke med. Mad Love, der bruger man så nogle spørgsmål, der hedder 36 questions that lead to love. Det er ret sjovt. Man fortæller ikke, hvad det er for nogle spørgsmål før bagefter. Would you rather, det er den klassiske, vil du helst have kroppen dækket af fjer eller fiskeskæl? Hvorfor? Altså de her sådan små åndssvage ting. Pandekager, pancakes, det er vitterligt. Hvis alle folk sidder hjemme online, så de fleste har et æg og noget mel og noget mælk, så sæt dem til at lave på 20 minutter en pandekage midt i en heldags workshop, fordi folk kommer væk fra skærmen, folk får noget sukker, og så kan de vise deres pandekage bagefter. Dad jokes, ja, det siger lidt sig selv. GameStorm, det er en sådan større faciliteringskasse, hvor man prøver at gamify noget målsætning med nogle mønter og sådan noget. Det er en større ting. Det vil jeg næsten anbefale, at man googler GameStorm. Jeg har også lavet en video på det, som er min sådan adaptering af GameStorm. Six Brick af Lego Foundation, Lego Fonden har med 6 Duplo-klodser kan du lave, jeg har lyst til at sige 800 forskellige øvelser, en del omkring kommunikation, følelser og rytmik, alt muligt forskelligt. Det er mega godt. No Silver Bullet er egentlig bare, at der er ikke én løsning, der passer til alle, så nogen synes, det er mega sjovt med en quiz, nogen prøver at kigge, smide en ud af møderne, hvis man begynder at lave alt for specielle øvelser. Så det er meget forskelligt, hvad folk egentlig finder sjovt. Englænderne har det her koncept af forced fun, som man skal være lidt påpasselig med. Og Carsten, jeg har jo lidt solgt dig til et efterfølgende webinar omkring Liberating Structure. Ja. Så der kan folk få mere at vide der. Ja. Og der leger vi lidt med nogle af dem. Yes. Spørgsmål? Jeg tror, du er så uheldig at være lige før frokosten, så jeg tror, det er lidt kritisk. Det er så fint. Og endelig, hvis I har spørgsmål, så har Jesper min mail, så må I meget gerne skrive til mig, eller skrive til mig på LinkedIn. Det er I meget velkomne til. Så kan vi også tage den derfra. Jeg skal lige sige, at han er værd at følge på LinkedIn med hans video. Han har rigtig mange gode tips og tricks. HC? På din første slide stod der agile coaching, og så spørgsmålstegn bagefter. Ja. Kan vi få afsluttet, hvad spørgsmålstegn er? Det er fordi, hvis man har viden om coaching, så kan man, så nogle agile coaches er måske mere proceskonsulenter end egentlig coach. Og jeg ved ikke, altså sådan, jeg laver rigtig mange ting, blandt andet sådan noget som det her, så jeg arbejder med de agile principper, jeg laver også noget coaching, men jeg laver også alt muligt mærkeligt. Skaber god stemning på kontoret, sætter team events op, laver fremlæggelser, hjælper andre teams og sådan noget. Så alt efter hvad man ligger i agil coach, så er det måske er jeg ikke. Jeg kalder mig nogle gange pedel, fordi jeg kan godt lide at gå og feje hjørnerne, så det hele spiller, som det skal. Andre tænker det som en gardner. Det, ja. Man kan lidt kalde mig, hvad jeg ved. Jeg bliver ikke stødt over så meget i hvert fald. Var det et svar? Oh, ja. Et sidste svar? Ja, et sidste spørgsmål. Et praktisk spørgsmål. Hvad tegner du i? Jeg bruger den app, der hedder GoodNotes til det her, som fungerer mega godt. Og når man sætter den til... Jeg gør det på min iPad, sorry, i GoodNotes, og så deler jeg min skærm, og så fungerer det faktisk ret godt. Ja. Skal vi sige tak? Vi siger tak til Carsten. Carsten.